Spørg for hjælpen, den er, og hjælp kan redde liv, vel? Man kan ikke klare alle verdens kvaler selv, men Anton kan du regne med, så tag og spørg om hjælp. Så for at hele weekenden den skulle forløbe sådan rigtig korpsagtigt, så starter vi ud med, at de alle sammen skal lære at stykke led, så vi har en måde at ligesom have dem samlet på, og så skal de også kunne forstå nogle simple kommandoer, så de ligesom er til at arbejde med, når vi giver dem beskeder. De får alle sammen hver deres nummer, så de bliver identificeret med det nummer. Del fra. I kan gå ind og finde jeres tasker nu. Og så skal I tage dem på ryggen. Og inden vi begynder det hele, så gennemsøger vi også lige deres taske. Jeg er allerede begyndt at pakke, og jeg er helt sikker på, at jeg bliver gladest for mine netbriller. Jeg tror, det jeg bliver mest glad for min rygsæk, det er et kojern og et bat til Mads. Hvad bliver du gladest for i din rygsæk? Min pusseklud. Det jeg bliver glad for i min rygsæk, det er min parfume, hvis jeg får det med. Jeg tror, min største udfordring i korpset, det bliver, at mit venstre ben det er 2 cm længere end mit højre. Hvad bliver du gladest for i din rygsæk? Min sovepose og min skjulte Marsbar. Godt, så godt I kan. 1. Det ved I selvfølgelig ikke. Stop, stå stille. Jeg siger 1, I siger O. Man hover så godt man kan med alt sit lort. 1. O. 2. O. 4. 5. 6. 6. Tak. Så vi har også tildelt en soveplads ude i sådan en lille skovområde lidt væk fra skolen, hvor vi så går ud med dem, og der skal de så selv danne nogle grupper først, som de tror, de skal være i, og så har vi selvfølgelig lavet nogle for dem, så det skulle de tænke på alligevel. Og det er så ligesom der, de skal opholde sig det første stykke tid for at hjælpe. Det, der sker nu, det er, at de skal danne nogle grupper. Der er nogle krav til grupperne, der skal opfyldes, for at gruppen kan godkendes. Når man har en gruppe, så stiller man sig sammen. Jeg kan bidrage med meget, synes jeg, til holdet. Nu får vi se, hvor stort holdet er efter fredag aften, men jeg tænker, hvis vi er 7-8 stykker tilbage, så kan jeg bidrage med godt humør og så 2 forståelsesglas. 4, 6. Det, jeg kan bidrage med til holdet, det er at holde humøret oppe, altid være positiv og løft, fordi jeg har sådan en fucking stor arm. Godt. Instruktør Kjær kigger lidt på jer, og må indrømme, at de her grupper, jeg har fået lavet, de er fuldstændig elendige. De ligner lort. Der er ikke tænkt på dynamikker. Der er ikke tænkt på, hvem kan godt sammen. Hvad kan du bidrage med til holdet? Alt. Så det, I har stået og lavet nu her, det er fløjtende ligegyldigt. Gruppe 2, med tallene 8 til 13.
stiller sig hernede. Jeg frygter allermest, at jeg kommer i en gruppe, hvor kemien er dårlig. De har været så pædagogiske ved jer, så søde, ikke at måle op, hvor mange meter I selv har. Det må I selv finde ud af. De skal altså bare ligge dernede. Efter jeres gruppe 2 kommer, så kommer gruppe 3, 4, 5. Så kan I lægge jeres sovepose, jeres liggeunderlag på det, og så kan I lægge den anden forsending ovenpå. For vi skal væk det næste lange stykke tid. Og hvis det begynder at regne, så er der noget, når han ved sovepose allerede nu. Vi er lige begyndt. Spørgsmål? Fedt. Go. Det jeg frygter mest, det er, at jeg får dårlig mave, så jeg skal skide hele tiden udenfor, for det er lidt ulækkert. Jeg frygter mest, at jeg skal skide i skoven. Jeg tror, min største udfordring, det bliver... Jeg tror, det bliver at høre på Mads sige, hvad jeg skal gøre så mange timer i streg, efter han lige har sat mig ned i volley. Ja. Jeg tror, jeg frygter mest, at Mads er flabet over for mig, og jeg ikke kan gøre noget, fordi han lige sad mig ned i volley. Nummer 18 har fået en fremragende. Så øver vi os i at tælle lidt mere. Bare behold jeres tasker på, det er okay. Man må gerne have taske på. Ej, vi venter på nogen. Wow, det går langsomt. Okay. Her på turen, der har vi jo også arbejdet med konceptet belønninger. Man kan selvfølgelig ikke straffe folk, man kan kun belønne dem for det, de har gjort. Så det er jo meget noget med, hvis man kommer lidt sent, jamen, så kan resten stå og vente i noget statisk squat eller sådan noget. På min tælling. 1. Og. Igen. 1. Og. 2. Og. 3. Og så det der med at lære dem også at sige fordi så kan man også lige bruge nogle ekstra kræfter på at gå op, og så nej, jeg skulle ikke op endnu. Det er skide godt. Det var helt perfekt. 5. 6. 7. 8. Ej, det tager lang tid. Kom nu. Og som I husker, så er der jo også et pointsystem. Hver gang I får en opgave, hver gang der er noget, I skal løse, noget, I skal klare, så er der konstant instruktører, der kigger på, hvordan det går jer. Vi går og skriver ned undervejs. Vi vurderer jer. Der er vindere, og der er tabere. Næsten hver gang vi laver noget, så kan man komme på en førsteplads. Man kan også komme på en femteplads. Del fra. Prøv lige igen. Jak. Del. Ret. Del fra. Jeg har bemærket, der er nogen der her, der synes det er sjovt. Der er nogen her, der smiler meget, der er nogen her, der griner. Det har ikke sjovt. Det næste weekend bliver hård, den bliver tæt, den bliver ikke sjov. Så pak smøret en væk, det er vi kvidt. Hvad synes I om det hele? Det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt. Det er lidt sjovt. Det er lidt sjovt. Hvad er stemningen? Er det sjovt? Nej. Hvad er stemningen? God. God? Kort og godt. Hvad er stemningen? God. Stemning? God. Er det sjovt? Ikke nogen grin. Nej, det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt, det er alvorligt. Ja. Hvad? Nummer 5 var ikke klar, så vi prøver lige igen. Er du klar, nummer 5? Synes du, det er sjovt? Godt, vi tager lige 2. 3. 4. 5. Fedt, nu er vi klar til at begynde. Og som de gode instruktører vi er, så tager vi dem selvfølgelig med dem. Og det falder ikke ud til ens fordel, når man gør det med Marius. Så det lærte jeg også noget af på den tur. Jeg glæder mig til at se, hvor mange der holder.
Om det er halvdelen, der rører på første dagen. Af personlig erfaring, så vil jeg gerne straffe dem, som der har fortjent det. Jakob Hedemann. Det er straffet hårdt. Jeg ved, hvor du bor. Marius Tintin Larsen. Jeg ved, hvor du bor. I nummer 1 og 2 på min hitliste. 3. 4. Jeg har også spurgt vores overinstruktør, herre instruktør Kær og herre instruktør Lav, må man spytte på dem? Svaret var nej. Det tror jeg er ærgerligt. Kan godt mærke, at de ikke har været i militæret. Sådan er det jo. Vi kender ikke, hvordan man gør det i de rigtige liv. Og det næste, der så sker, det er, at de skal begynde at være aktive nu. Og det, de skal, det er, at de skal ud og stå i wallsit og planke. Og det ved de ikke, hvor lang tid de skal gøre. Det skal de bare gøre. Og det er sådan uden noget formål. Så ja. Bare rigtig nederen. Altså, min plan er 100% at holde hele weekenden, fordi at, altså, hvis jeg kun holder til lørdag morgen, hvorfor fanden var jeg så ikke på Raballer bare fredag aften? Altså, det er lidt der, jeg... Er du nu? Jeg har lige... Lidt nu? Ja. Hvad er der nu? Og så er det jo egentlig meningen, at vi bruger det her, så de kan blive sendt afsted ud på en lang romarch, de skal på resten af aftenen. Ja. Det er det her. Hvad er så der? Vi er i gang med at lave, planke. Ja. Og wallsit. Hvor længe har vi været i gang, Lili? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. Hvad siger du? En time. Tror I det? Ah, en halv time. Ja, 40 minutter. Ja. Det er fedt. Still going strong. Hold da kæft. Still going strong. Hvad har jeg lavet? Planke og wallsit. Wow, hvor lang tid? Det er et godt spørgsmål. Halvanden time måske? Halvanden time? Slag på hoften. Lille har nummer 1, hvem har nummer 2? Ikke mig. Det er Ida. Ida? Ja. Værsgo, du gør det præcis sammen med den. Og du har allerede en. Hvor fanden begynder du ikke? Ved du, hvor vi er henne, Victor? Ja, hvordan fanden virker det her? Vi kørte ud af her i går. Når de markerede, hvor vi er også. Nå, så er vi kørte ud af her, og så vi kørte den vej tilbage, og så er vi Selvfølgelig dem, der kommer hjem hurtigst, får flest point. Vores pointsystem. Derudover, når vi går, så går vi på ned, det vil sige en forrest. Det er lidt tæt på. Eller... Nej, så her. Deroppe tænker jeg helt sikkert. Ja. Så vi er der nu. Fortsætter bare lige lidt frem. Og så følger over kryds. Og herhen til. Og herovre. Min svaghed er, at jeg er pisse kuldskær. Så hvis jeg først kommer til at fryse, så... Jeg har trænet op til det her i noget, der ligner 4 timer, så jeg føler mig klar. Fordi jeg tænker, det er lidt nemt for jer her. Så får jeg sgu lige et dæk med. Så for satan, Massi. Hvad siger vi? Det kører. Vi er lige kommet til... Finderup Kro. Pandekagekrogen. Ja, tak. Det er glædeligt. Finderup Lade. Fint. Hvor langt har vi gået? Vi har gået 5-6 meter. Det tror jeg er højt sat. Tror du? Ja. Nå. Nej, vi har set et skilt. 5 til Finderup. Så det er vi i hvert fald. Og vi har 12 tilbage. Gravballemanden var virkelig på spanden. Han gik midt på marken og sang.
Da han blev dolket af hjernen og folket, var vejen til musen lidt lang. Ja. Sådan. Skide lækkert. Hvad siger Oberst Victor herovre? Jeg siger, vi går om 1 minut. 10 minus 60 sekunder. Ja. En aftale. Og Lille hun er bare badass. Jeg er bare ved at tørre tøj her. På maven. Kom nu! Det er lidt svært. Det er sgu hårdt at være vlogger, skal I vide derude, altså. Man går hele tiden og står derovre, hvor man lige kan få det næste shot. Hvornår der er content, ikke? Content creator. Vamos. Maybe we should go and spend some time alone. Baby, you're so beautiful. You know I've been up and is it okay? I stop by when I'm drunk in the morning. I'm calling you. Nå, Massi. Hvad siger du til det? Det vil fandme ramme Viborg. Vi er inde på byskiltene nu. Det er også derfor, der er galamper. Sådan. Nu kan man bare ikke se dig. Har du prøvet at tage sådan en her i munden? Nej. Lige sådan helt. Ikke lige. Lige du. Åh, kæft, mand. Nå. Siden du hørte fra sidst, så har vi gået... Må det være Viborg? Ja, siden sidst har vi gået 5 km. Ja. 5-6 km. Så vi har lige lidt endnu. Men det er Og fedt. humøret er højt. Sky high. Ja. Victor han fører an, så stolt. Er det massage? Vink lige, Victor. Ja, det er perfekt. Han Ej, gud. og vi har dækket med. Så efter de kom hjem fra den her omaj, så de har ligget og sovet et par timer, så kommer vi i bedste militærstil og vækker dem med grydelåg, larm og det hele. Det er fucking nederen. Det er altså røvirriterende at blive vækket på den måde. Så det var klart, at vi skulle gøre det. Mega irriterende. Ja. Altså sådan meget, og det var meget sådan, man ved ikke, hvor noget er, og så er der bare ding, ding, ding i hovedet. Det var virkelig en altså meget stressende, kan jeg huske. Og så er det bare hurtigt op med dem, og de ved igen ikke, hvad der skal ske, og så trækker vi dem så med ned i den der lille gang ved værkstederne, hvor de så altså stadig ikke ved, hvad der skal ske. De er ligesom bare blevet bortført. Og det er jo måden for os ligesom at se på, er aspiranterne omstillingsparate, eller er de... Der var dårlig stemning. Det var bare så, de synes ikke, det var sjovt. Nej, det var ikke godt. Ja, det er nemlig rigtigt. Der er 6 point dernede, fordi det gik sæt med stærkt til slut. Kan vi lige nyde den imens. Bare tryk på den. Er der mere vand i den, eller skal den fylde sig? Hvordan var det at være i gang der? Ja, jeg blev jo lidt svimmel. Du blev lidt svimmel, ja. Ja, jeg skulle lige have lidt luft. Alle sætter sig ned. Bryster eller røv? Jeg er nok mest... Hvis man kan have hår lige her, så er det godt. Så er det rigtig godt. Synes du, det er sjovt? Sjovt er måske lige at stramme den, men det er spændende. Jeg ved ikke, om jeg synes, det er sjovt, men jeg synes, det er godt. Det er spændende. Jeg tror, der mange falder fra i svømmehallen. Nej. Hvis de skal lave dødmur, de fleste, så kan det godt være, der falder nogle stykker. Har du noget, du gerne vil sige til instruktørerne? Jeg vil sige, har I haft travlt eller hvad? Fordi det kunne være fedt nok at prøve noget, så rent faktisk var hårdt. Jeg frygter allermest, at vi skal baglæns fra vippen ned i noget vand. Jeg frygter mest, at vi skal
i en kold sø, eller vi skal lave selvtillidsprøve baglæns fra en lille. Jeg frygter dødmur, og jeg har hørt, at den bliver upgraded sådan med bundet arme og ben og sådan noget. Det er jeg pisse bange for. Bange for alt vand. Jeg tror, der mange falder fra her. Jeg synes, I gør det godt. I gør det godt. Aspiranterne er nu kommet i svømmehallen, og i svømmehallen har vi lavet en lang forhindringsbane til dem, som de skal igennem, og som bliver afsluttet af en død mur. Ja. Og de har fået tildelt nogle masker, hvor de ikke kan se noget, fordi vi har gjort den blinde. Vi skal igennem hele banen uden at kunne se noget, og det skulle gerne virke lidt mere angstprovokerende. Ja, lige under dig er der et ræb nu. Det går ned, fanger det. Prøv at sætte bølge op. Og hvis du finder det, tager du fat i det og kører det over mod mig. Her, og så højre. Så armen, der er der ræb. Du skal følge over til deres skamme. Bare svømme. Ja. Velkommen til at komme herop og gøre mig selskab. Er de bange for højder? Er ikke særligt. Jeg følger dem op på 3 meter, der den ud til kanten. De vender 180 grader og laver bølger. Har de forstået den besked? Ja. Lidt tættere på, tak. Hvad siger vi til det? Det var nøjere. Hvad siger vi til det? Jeg siger, den gjorde fandme ondt. Næsen. Ring, du klarede det. I klarede det. I er stadig med. Hvad siger I til det? Det fryser bare. Det er forfærdeligt faktisk. Min største udfordring, det er klart min optimale kropsvægt, der gør, at jeg har cuttet alt fedtet fra mig, så jeg fryser voldhurtigt, men har ikke så meget at bære på. Hvad frygter du mest kommer til at ske? At fryse. Jeg tænker, at der er stor sandsynlighed for at holde i weekenden, med mindre at det bliver for koldt. Min svaghed er klart, at jeg fryser hele tiden. Nok mest presset mentalt, hvis det bliver koldt. Hvad nummer har du? 26. Hvis du mærker det mindste i skal du sige det. Ja. Altså som et aller mindste. Ja. Du kan også bare tage det. Ja, det er... Så er der en musik også. Tak. Du må også gerne spise den. Godmorgen, Mads. Godmorgen. Vi er med tidligt op. Hvor længe har du været op nu? Jeg vil være oppe i 6 timer eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Ingen idé om det. 5 måske? 4. Ja. 4 måske. Stod klokken 4. Ja. Til larm af gryder, der er sammen. Det var forfærdeligt. Det mindte mig lidt om din mor. Ui. Og så har vi selvfølgelig O, der lige valgte at give os en lille straf. Fordi hun ikke kunne finde på sko. Men
Men ellers har det skulle være en god morgen. Efter de havde været i svømmehal, så havde de jo også brugt en masse tid på at sidde, så er det klart, så skulle de lige op og blive luftet lidt. Så vi tog dem ud til et lille skovområde, hvor de bare skulle løbe sådan nogle runder rundt i en skov, op og ned ad bakker. De vidste ikke, hvor længe, eller hvor mange. Det kunne de også godt lide. Det var de helt pjattet med. Det synes de bare var fedt. Det er status. Det er et... Vi har lige været løb. Fuldstændig forfærdelig oplevelse. Jeg er sikker på, at Mads var vild med det. Du tog jo bare kast, Mads. Jamen selvfølgelig. Der er ikke nogen grund til at få vådt tøj. Nej, det er da rigtigt. Nu har vi faktisk over en times pause. Hvilket vi ikke havde regnet med. Hvad sagde Mads? Jeg vil ikke sige, hvorfor vi er stabil, men jeg har ikke lige været inde, og de andre er ikke, så jeg ved ikke, hvordan det føles. Altså er der en her i gruppe 4, der har stået på pyntegræn, eller hvad? Det er brugt til binding. Kraftet med hyggeligt. Så er det godt, at man husker hyggen herude i feltet. Hvis man ikke ved, hvem nummer 7 er, så er hun normalt Silje. Man kan takke hende bagefter, når vi starter med lege. Tror du kommer til at holde hele weekenden? Nej. Jeg tror ikke, jeg holder hele weekenden. Jeg blev overtalt af Mathias, fordi han sagde, at jeg bare kunne droppe ud som nummer 2. Jeg skal ikke være den første. Så nummer 2. Det lyder som en joke, men det var på egen opfordring, hun kommer op og siger, jeg keder mig. Holderen, når det er bedst, det er lige at lade sine venner i statisk squat. Og det er statisk squat, det er ikke i et puk, men det er statisk squat. Lige omkring 90 grader. Så man rigtig kan mærke. Dejligt. Okay, nummer 14, han er kommet nu. Han har fået bukser på, så kan vi godt rejse os op. Jeg har en hat på hovedet, som jeg fandt i en taske, som var uden for området, I sover i. Hvem er dig af den hat? Nej. Ja, du har nummer 3. Ja, nummer 3. Hvad synes du skal koste for den her hat tilbage? 10 hver. Den er købt. Starter med 10 strækker. Alle sammen, ja. Det skal ikke. 1. 2. 4. 10. Om på nummer 10. 1. 2. 3. Nu er vi nået til det sted, hvor de skal ud på beachbanerne. Og jeg har lige fået 3 timer søvn. Ergo er jeg fucking frisk. Men jeg har lige overtaget kommandoen, og det går lidt på, at nu skal folk ud. Så jeg laver verdens mest røvsyge workout i sand. Og ligesom for at presse dem. Og de blev presset. Du var ikke så populær efter mig. Nej. Samme tempo. Værsgo. Godt. Nummer 2 og nummer 22 vil gerne have en tissepause. Det kan de selvfølgelig godt få. Det resulterer ikke i, at vi skal stå og kede os i mellemtiden. Så vi står selvfølgelig i planke, imens de andre 2 er ude at tisse. Værsgo og løb ud og tisse, og værsgo og stille ned i planke. Begynder på burpees. 3, 2, 1. Værsgo. Helt op, helt ned. Fart på. Ud og lave sprælle, mand. Helt ud, helt ned. Værsgo. Stop. Stop ingen op. Kør. I bliver ved! Instruktør Oliver har ikke sagt, at I skal stoppe nu.
Ja, jeg tror, jeg lukker det, jeg tager mig. Ja. Tre. Påbegyndelse af runde 4 om 30 sekunder. Er I med på det? Er I med på det? Ja. Og man kan godt tage trøjen op, så man får beskidt mave. Det sker der ingenting ved. Så kan man jo også lige passende, lige åbne baglommen, og så lige fyre noget sand op i røven. Ned. Eller burpees. Kør. Jeg tror, den instruktør, jeg frygter mest, det vil være Olli. Han har prøvet noget lignende selv, så jeg tror, han er en fucking nar. Kom nu, nummer 18. Jeg venter meget af dig. Det er fandme sørgeligt ud. Stop. Vi skal ud og løbe. Godt. Nej. Værsgo. Jeg vil godt lukke det til, jeg tager den. Hvis du melder fra, så giver du mig min nummer. Yes. Følg med mig. Ser vi til det? Fuck off. Er det hårdt? Ja. Værsgo. Jeg tror, at den, der ryger ud først, det er Christine. Hun er syg forvejen og sådan noget. Det tror jeg. Det er i hvert fald ikke mig. Du skal være nummer 2. Ja. Aspiranter. Godt klar. Få 3 minutters hvile. Og vi er hermed færdige med øvelsen ved beachbanen. Tak. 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 Er det sjovt? Det er fucking sjovt. Det er også lidt lort. Men fint nok. Hvad siger du til alle belønningerne? Der er for mange. Fordi jeg åbenbart er lidt for fnabel. Men ellers så går det. Tror du flere dropper ud nu end 32,7 snart? Ja, jeg synes folk er presset. Jeg har jo ikke fået med. Er det hårdt? Det skal sgu være hårdt. Har I noget, I gerne vil sige til instruktørerne? Vi siger, at vi er fucking sultne. Vi er mega sultne. Tak for en god Op på geleder om 2 minutter. Ja, især Mads, han er et røvhul. Og Tjern prøver at være et røvhul, og det virker ret godt. Ja. Kærten sidder den. Det kan sagtens. Det er godt. Hvad med alle belønningerne? Hvad siger I til dem? Tak. Ja, tak. Ja. Godt. Er det sjovt? Det skal der folk tisser, man skal stå i planke. Ja, det er den bedste. Ja, tak. Det er gode holdere. Man glæder sig over sine holdkammerater. Ja, kollektiv også haft. Mega fedt. Fedt at se, at alle giver sig. Det er fandme fedt at mærke, at I gerne vil det her. Det vi skal nu, det er, at vi følges
ligesom før. I vender jer den vej. Og så følges I efter mig. Så skal vi jo lige have... Hvem er værst indtil videre? Mads? Gang 10. Gang 10? Altså, jeg tænker mere med PDK, end jeg har i tasken. Altså, Slot, synes du, det er sjovt? Sjovt og sjovt. Det er en oplevelse. Ja. Har du noget, du gerne vil sige til instruktørerne? Det er fedt, de har lavet det, men nej, hvor kan man også bare lige tænke nogle tanker ind i hovedet en gang imellem. Asperger, I har jo fået sand over det hele, og det går ikke. Det kan vi ikke have her på kurset. Derfor så skal vi ned og døbe os. Måden det kommer til at foregå på, det er, at vi alle sammen går i. Hertil. Står dernede, synger Just, vi siger solen op. 2 vers. Hvis I ikke synger højt nok, så gør vi det bare igen. Jeg vil høre jer råbe Just, vi siger solen op. Kom derned. Jeg har godkendt jeres sang. Skal herfra og ned. Altså, jeg har et par udfordringer, og den første, det er, hvis jeg bliver presset på søvn. Og den anden, det er, hvis jeg skal stå i koldt vand i lang tid, tror jeg. Og så, at jeg ikke kan kokke de næste 2,5 dage. Vi vil blot minde jer om, at det nederne fryses, men man dør ikke af det. Vi kan altså synge. 3, 2, 1, nu. I østen stiger solen op, den spreder guld på sky. Går over bjerget top, går over land og by. Den kommer fra den fagre kyst, hvor paradiset lå. Den kræver lyser liverne til store til små. Hvad er status? Er vi presset? Ikke længere. Ikke længere? Vi hygger folk meget. Vi hygger? Det er team, men ikke for meget. Det er camp ro i sindet. Det skal fint. Det der fik min puls højst op, det var da Oliver han smed jakken. Geo, hvad synes du om instruktørerne? Altså, Manson er et kæmpe pikhoved. Vi snakker om hellere vil have en hemorrhoide. Ja, jeg vil hellere have en hemorrhoide, end jeg vil have Manson lige nu. Han er forfærdelig. Altså, alt hvad han siger. Alt hvad han siger gør. Så slå ham lige i hovedet. Med en kæp. Og kær til en workout. Holy shit. Kær. Der skulle han også bare have den. Jeg synes, det allerhårdeste, det var i svømmehallen. At egentlig var det nogle ret simple øvelser, men at man ikke kunne se noget. Det synes jeg var virkelig, virkelig svært. Men det gik. Jeg synes, at instruktørerne de er sjove, hårde, men jeg synes, det er fedt, de lever sig ind i rollen. Så kan man heller ikke lade være med at grine, at sådan, de tror, de er noget. Men altså, det er de jo også. Men, ja, det er sjovt. Det var sjovt. Har I sovet godt? Ja, overraskende. Overraskende godt. Ja. Ja? Helt ud med det. Okay. Jeg har ikke sovet. Du har ikke sovet? Har I sovet jo her? Du så også nu her, som vi ligger her. Det hårdeste? Alt så hårdeste, det var løb over ved den der parkeringsplads i København. Fordi man ikke vidste, hvor langt det var. Det har nok været det hårdeste for sådan kroppen, ja. Det hårdeste med hovedet, det var ikke at give en stor fed fuckfinger der ved 80 og beach. Det har været lidt pænt hårdt. Det hårdeste, det var beachvolleyballen. Ej, det var fandme hårdt. Jeg var ved at droppe ud der. Også mig. Tror I kommer til at klare det? Ja, prøv at vi har simpelthen en holdånd, der... Du har simpelthen ikke set noget lignende. Vi er kommet dertil, hvor en prut med lyd, det er helt okay. Det er simpelthen, det spiller bare. Hvad for en instruktør synes I er hårdest? Eller, ja. Men Oliver, han er også Oliver er benhård, men han står han er bare så meget. fysisk hård. Prøv at definere lige hårdest. Jamen, Er det mest nederen eller mest? Mest nederen, ja. Så er der vist ikke så nogen tvivl. Er det Mads? Ja. Det er meget Han er så psykopat med ham. Jeg kan slet ikke holde ham ud mere.
Altså, han kan virkelig formå at gøre mig så sur og vred, og han kan gøre alt træls ved mig. Han er bare min lille magtliderlig satan. Mine svagheder er, at jeg ikke så godt kan lide at fryse, og at jeg ikke så godt kan lide at sove udenfor. Er det ikke faktisk sjovt at gå rundt og kigge? Jo. Hvad har været hårdest? Workouten. Workouten i sandet? Ja. Ja. Forpulede lorterunder i en bakke uden grund. Anton, jeg hørte, du var lidt presset nede ved vandet. Det er fordi, jeg skulle stille mig først i, og så er der sådan nogle piger, der sådan... Det er koldt. Jeg skal ikke derind. Jo, du skal. Jeg står og venter. Det er pisse irriterende. Jeg står et minut længere, end de gør. Var du ved knibe en tåre, eller var det bare rygter? Nej, det var vist bare ikke. Ah, okay. Men min tissemand har aldrig været mindre. Det har den ikke. Jeg ved ikke, altså Mads, han er i hvert fald den mest upopulære, men jeg ved ikke, om han er den hårdeste. Han er bare en pikhoved. Han er bare træls. Ja. Oliver vil jeg mene er den hårdeste. Men han er langt mere sådan kontant, han er ikke nederen omkring det. Hvem er den værste instruktør? Mads. Mads? Træt af Mads. Hvorfor? Det kan ikke klare. Man skal være i det. Workouten var fucking hård i dag. Den vi havde oppe i sandkastet. Det var fuldstændig vanvittigt. Altså, jeg svedte så meget. Ja, Det løb noget af mig. Det hårdeste, det er kulden. Kulden? Jeg har sådan en kæmpe kedeldragt på, og i en sovepose, og jeg fryser fuck herovre. Ja, okay. Det kan vi også gå til med kulden nu. Kulden er synes det værste. Mine fødder gør ondt, og jeg fryser. Hvordan går det generelt? Jeg synes, det går fremragende. Det går lidt for godt. Der er 2 derude, det vil sige 31 stadig tilbage, og vi har været i gang i hvert fald 16 timer. 18 nærmere, og det er ret imponerende. Humøret er stadig sådan forholdsvis højt. De har lige fået noget mad, det kunne de godt lide. Men nu skruer vi også bissen op. Det glæder vi os til at se, hvad der så sker. Lige nu tror jeg egentlig, at de har masser af mad i sig. Det har de ikke, men sådan relativt nok. Så det er nok det fysiske. De skal ud og gå 6 km nu her, og så skal de lave en masse aktivt bagefter os, som jeg ikke tror, de ser frem til. Svageste lige nu. Det kunne godt være sådan en som nummer 33, Geo. Han hænger lidt med snotten, synes jeg. Han var også lige i hvert fald i fælden, da jeg spurgte, om han frøs. Ja. Der skal man jo selvfølgelig sige nej, for hvis man siger ja, så er det jo klart, så kan man lige få lov til at lave noget aktivt. Geo, wake up. Han har lavet en god klappeleje. 3, 4, 2, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4. Jeg sagde ikke i. Så lejen gik ud, det var kun når han sagde en, man skulle klappe jo. Prøv igen. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. God klappeleje, som Geo har lært dem, som vi lige kan vise senere. Jeg har set, at Olivia har været lidt presset på tingeste, men ja, tror jeg. Ellers er det ikke. Det er også fordi, jeg er pisseflabet. Ja. Det er kun derfor. Hvordan er det at være den måske mest berygtede, mest forhatte instruktør? Det var jo den, jeg gik efter. Så jeg lagde en hård linje fra start, og har selv jo lige, gør ligesom alle andre, der har været i forsvaret, lige nævnt, de har været i forsvaret i 4 måneder. Og nu ved jeg, hvordan man ligesom lægger en nederen tone fra dag 1. Så det har jeg gjort her. Og så efter de havde klaret beachworkouten, så tænkte vi, at nu skulle de lige ud igen, luftes lidt, lige klare tanker til hovedet, så de skulle lige gå en tur rundt om søen med nogle kettlebells i sådan en bedste ildmarsch-stil. Det tror jeg faktisk gik meget godt. Vi havde forklaret dem, de måtte ikke løbe, og vi sagde sådan, at der var folk rundt ude på ruten og holdt øje med, om de løb. Så alle gik rundt, så de skulle bare gå så hurtigt de kunne. Vi er jo på en højskole, så vi havde også inddraget Schwarz og Henry, som så lavede nogle
højskoleleje med dem. Og vi aner ikke noget om det. Vi havde bare sat dem til ligesom at skulle styre et eller andet. Og det havde vist været også nederen. Jeg har hørt en øvelse med, at de skal trille ned ad en bakke. Folk synes, var det værste faktisk på hele turen nærmest. Hvis I klarer jer godt det næste stykke tid, så har Henriette og jeg sørget for formidabel måltid, der på jer. Personer med vind på øjnene. Der skal blive den her plade. På den plade vil der stå et krus med vand. Og pladen faktisk op og rundt om de 3 her og her tilbage. Så er der nogen, der ikke har vind på øjnene. De skal selvfølgelig guide 4 personer med vind på øjnene. Tager det stille og højere. Vi sætter glasset roligt, så jeg roligt. Vi skal... Hold den frem, hold den frem, hold den frem. Hold den frem. Følg min stemme, følg min stemme. Bare stille og roligt, stille og roligt. Røn over lidt til højre. Bare hold den frem. Det ligger godt. Følg. Gustav op. Gustav op. Ja, fint. Bare fortsæt. I har 10 ture op fra toppen af bakken og ned igen, hvor I kravler på holdet. Så 10 ture i alt. Nej, 10 ture per hold. Hvor mange ture er på? 2. Og igen på 2. Jeg kan godt blive frustreret, når jeg har får modgang. Jeg håndterer modgang lidt blandet. Ja, fint nok, tror jeg, men det må vi jo finde ud af. Jeg tror, jeg håndterer modgang på den måde, at jeg bliver bare passiv aggressiv. Hvad fanden er min styrke? Det ved jeg sgu ikke. Jeg er god til at spille bold. Hold lidt mod, hold på. Der er ikke så meget af dem her.
fra den modsatte side. Den side færre. Vi fortæller flest fra. Det kan jeg klare det godt nok. Værsgo, Stine Hensen Grete. Værsgo. Hvis spillet bliver passivt, bliver der uddelt belønninger. Så er der ingen nogen, der går i nærheden. Okay? Jeg har lige sommer. Ja, fuck mig lige i hovedet. Ti, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Taberholdet, I går med mig. Værsgo. Man skal løbe ned, hoppe over hegnet, op og røre flagstangen. Det er en runde. Alle skal igennem 5. Værsgo og gå i gang. Hvis man er lidt sulten, så kan man gøre noget ved det lige nu og her. Goddag, instruktør. Der er inspirant, der hedder det. Goddag, jeg Og så efter de kom i mål med alle de der lege, så skulle de selvfølgelig have noget mad. Og det var... Og vi havde lovet dem, hvis de var gode, så fik de god mad. Ja, og vi synes eller, jo... Eller mad i hvert fald. Ja, mad. Ja. Med streg under mad bare. Fordi det var jo noget surstrømning, vi havde fundet til dem. Vi har jo lovet, at I får noget at spise. Ja. Så det er Mathias og Mads kommet med. Ja, selvfølgelig. I har været meget aktive nu. Vi vidste, hvad der var programmet, og det er klart, at efter sådan en omgang, så skal man have noget mad. Det har jeg gjort det fortjent til. Så mens de frivillige her, de lige fjerner det her, så begynder vi så småt at præparere maden. Vi er i Jylland, stadig hvis nogen skulle være i tvivl. I Jylland, der smager vi på tingene. Ikke noget med at sige nej tak på forhånd, så kan vi så godt gå. Det er dårlig stil over for dem, der har lavet maden, over for dem, der har købt maden. Vi smager på tingene. Vi tykker på tingene. Vi mærker lige efter, om det egentlig er noget, vi kan lide. Man giver det sgu et skud. Fordi vi er sultne, og vi vil gerne have noget mad. Vi har brug for energi. Der er lang vej nu. Hvad er din største svaghed? Sult. Og skal jeg sige.
Jeg tror, at min svaghed er at blive udfordret på madfronten. Min største svaghed, det er, at når jeg bliver sulten, så bliver jeg fucking gal. Så det bliver nok mest jeres andres problem, men jeg kan godt blive lidt tosset. Det der lige på er lidt sovs. Og gerne sådan. Vi er ved at ryge sammen nu, så vi står lige tæt rundt om mig, så det kan ikke passe os så stor afstand. Tættere og tættere. Yes. Jeg godt kunne tage dig på her også. Det skal jeg ikke være bange for. Det gider sgu ikke. Bro, det har været dødt i mange, mange år, det her kvartertelefon der. Armen. Og der skal vi selvfølgelig ud i mundrette stykker. Det er klart. Altså. Er der lige en instruktør, der kigger på gruppe 1? Og. Men jeg vandt op. Ej, hvor er det. Ja, du kan godt gøre det. Du kan godt gøre det. Du kan jo godt bare. Ej, jeg kan. Det er en oplevelse. Det er ikke værre end køkkenet, det her. Det er det jo ikke. Stor dreng. Tæl ned for 10. 2. Hvis du holder på næsen, tager det ind i munden, tykker, spytter ud, så smager du det ikke før bagefter. Bare salt lige nu, Mauro. Jeg går ud, hvis du gør nu. Jeg gør De er fuldstændig vanvittige. Du efterlader Mike nu, det gør du selv, det er ikke. Det er godt overveje det. Kom så, Geo. Jeg gør det. I gør det på samme tid. Godt, Geo. Ja, tak. Ud med det. Ud med det. Det er fint. Lækker de. Yes, en instruktør går med gruppe 5. Rammer, kan du tage gruppe 5? Sørg for, at alle får spist. Mathias, ja? Vi mangler lige flere point, for jo flere, der sluger det. Ej, hvor du vild. Nej, hvor du vild. Det var rigtig fucking ulækkert. Det er det mest ulækre, jeg nogensinde har smagt. Ja, det var lidt spændende sager. Ja. Det er altså ikke for sjovt, for at kaste op, når de lugter til det. Stanken var 100% værst. Ja. Men det hjælper at spise nogle blade. Blade? Ja, blade, ja. Man skal bare holde sig for næsen. Ja, husk at gøre det lækkert for dig selv. Ja. Slug det er ikke sådan. Hvad er det værste? Lugt eller smagen? Lugt, ja. Smagen var bare selv. Lugten Så var... efter smagen, altså selv når man spiste, var det okay, men så sådan efter, når smagen sad i munden, det var ja. Klart. Ja. Okay. Og alle tykker jo på det. Vi var sådan, vi havde regnet med max halvdelen. Kræftet var nogen, der spiser det helt, hvor vi var sådan, altså hvad laver I? I er jo helt ja, men vi har jo lavet et genialt pointsystem, ja. Hvor de jo så tror, at de får ekstra mange point, hvis de spiser. Vi har jo selvfølgelig sagt, at man får point for ligesom at spise det, og det her pointsystem eksisterer jo ikke. Det var noget, vi sådan bare fandt på. Men de gjorde det sgu. Det var meget imponerende. Vi skal... Hvad er Altså, Lund, hvad siger du til surstrømningen? Fucking klamt. Jeg tror faktisk, det vil lugte værre. Jeg synes på en eller anden måde, man kan godt lige lugte lidt til det. Men nej, når man putter det i munden, så siger alt bare op. Det er fucking klamt. Jeg elsker Væk Korset. Jeg elsker Væk Korset. Ja, jeg keder det. Hvor presset er du lige nu, efter at have smagt det her surstrømning? Jeg er ret presset. Jeg
har aldrig været god til at snurre rundt, og det første vi gjorde med Henriette og Svares var at skulle hele vejen ned den her bakke, og altså, jeg var lige ved at brække mig hele vejen. Og så da slutstrømmen kommer, der ender med at stå og brække det mavesvær, jeg nu har i maven op. Altså, jeg er ret presset. Fysisk ikke så øm i kroppen, sådan, som jeg nu havde regnet med. Sådan, min drøm er lidt, at vi bare skal ud og gå 15 km, og så skal vi i seng. Og ikke blive alt for våde, men jeg ved ikke. Ja. Altså, jeg er egentlig ikke så presset mentalt. Det er egentlig kun sådan det fysiske, jeg er bange for ikke at kunne. Specielt sådan med mit knæ. Det har gjort mega ondt, og så nu her, da vi løb, så strakte det sådan. Altså, det var som om, jeg forstrakte det lidt, så det var som om, der skete et eller andet. Har du overvejet at droppe ud? Ja, mange gange. Har du det? Ja, jeg synes, jeg var næsten sikker på, fordi jeg var lige at brække næsten inden, og så, ja, men så valgte jeg at gøre det, fordi hele holdet var gjort det, og altså, sådan, det er det der fællesskab med, at der er ingen, der dropper ud, der gør, at folk fortsætter, for der er, altså, det er sådan lidt, lige nu der er det ikke fedt, det er ikke sjovt, det er bare hårdt og nederen. Ja. På alle måder, de overhovedet kan gøre det. Det er fandme svært at melde sig ud, når alle andre bliver ved og er stedige. Så længe de andre ikke knækker, så knækker jeg jo heller ikke selv. Så jeg tror, jeg tager det en ting ad gangen. Jeg vil sige, der er forskel på, hvad jeg har overvejet og hvad jeg har tænkt mig. Så selvfølgelig har jeg tænkt tanken, skal man bare stoppe? Har man tænkt mig at handle på den? Nej. Jeg har egentlig ikke overvejet sådan at droppe ud. Nej, det tror jeg ikke. Kun på grund af, altså det er irriterende, hvis jeg får en skade i mega lang tid. Men jeg har lidt svært ved at vurdere, sådan, om man må sige, ej, det kan jeg ikke. Fordi at, om man så ryger ud på det, så jeg bare presser mig selv hele tiden indtil nu. Hvad glæder du dig mest til, efter vi er færdige med det her? Og ikke at se Mads. Det er lidt svært. Hør du Ruby? Nok ikke at fryse mine tæer. Til at komme i bad. Til at komme i bad? Ja. Jeg tror, jeg skal have fat i sådan en balje på skolen og komme i badekar. Måske lige en øl og et lækkert måltid med dem der, hvor vi alle sammen har gennemført det forhåbentlig. Det kunne fandme være lækkert. Så det er nok det, jeg ser mest frem til. Og så sove i min egen ting. Fuck, det var lækkert. Jeg er bare indtil så kommer til Er det en nu? Fuck, det op her. Fuck, det op her. Ja. Er der nogen, der mangler? Skal vi til at få fart på? Nummer 14 han vil meget gerne synge for i dagens anledning. Så du skal synge fuld blæs, og I andre I følger med. Værsgo. Hvad synger vi? Vi synger Jesper stiger solen op. I Østen stiger solen op, den spreder guld på syn. Går over hav og bjerge top, går over land og by. Den kommer fra. Ja, vi tager lige igen. Den nummer 14 glemte at synge for. Så nummer 14. Er der nogen, jeg har lagt særlig mærke til, som har gjort det godt? Som har overvundet nogle ting. Som har overvundet nogle ting. Altså, der var jo surstrømning lige før. Der var der mange, der sagde, at de ikke ville. Ja, men de gjorde det alle sammen. Det var meget sejt. Vi vil gerne sige, at de er fucking seje. Ja, de gør det sgu godt. Ja, og de er mega trætte nu, men de fortsætter. Så det er stærkt. Det tror jeg så resten holder resten af tiden. Altså, jeg vil sige, at den næste stykke tid bliver nok lidt hårdt. Ja. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, der går nogle stykker. Ja. Du har aldrig fri, du har ikke? Jamen, jeg worker hele tiden. Working always. Vi sidder og brainstormer sidste koordineringsmøde, inden vi er færdige. Det er koordineringsmøde nummer 202. Vi er i gang i her. Stærkt. Er du lækker med? Du får som instruktør. Altså, som instruktør. Livet er godt. Bro. Fuck, det er godt, man ikke melder sig til korpset, mand. Fuck, hvor er det godt. Mentalmæssigt tror jeg, vi vinder lige den kamp om at være hårdest. Fysisk mæssigt er Tokyo måske den blødeste. Vi er nu nået til den næste søvn, og de skal jo holde vagt om natten. Og for lige at spice den lidt op, så har vi lige arrangeret et Lucia-optog, hvor at rigtig mange piger fra højskolen, som ikke var med til korpset, de kom og sang en god omgang Lucia for dem. Og det var de bare glade for. Det skulle vist have været ret trippy, det forstår jeg godt. Man ligger der og har ikke sovet i lidt over et døgn, og så pludselig er der nogen, der synger. Det var fedt. Det var mega fedt. Jeg er også lyset frem, så på de krone. Rundt om i hus og hjem,
Sangen skal tone nu på Lucia-dag. Hilser vort vennelag. Santa Lucia, Santa Lucia. Nu bæres lyset frem, så på din krone. Santa Lucia, Santa Nu er vi så kommet til en af mine favoritøjeblikke, nemlig alarmopbrud, hvor vi får dem vækket, hvor de skal have pakket alle sammen så hurtigt som muligt, og så skal de videre, siger vi. Det skal pakkes ned, sovepose skal pakkes ned, presenninger skal pakkes ned, alle jeres tasker, det skal pakkes ned, vi skal væk, vi rykker. Kom nu. Der er 6 minutter tilbage. Du kan der ser ud til, at vi alle sammen skal ud og gå en rigtig lang tur. Så må man tage det vigtigt. Så skal man tage det over. Hvor det vil jeg gerne have vores forsvindinger med. Så skal man have skyndt og forsvindingsfarve. De kan ikke være i jeres tasker alligevel, så den bærer I bare. Ting skal pakkes ned i tasker, så kan det ligge pænt. Så kan det så. Det er helt, jeg var det lige. Kom så deling. Så alt deres lort kommer ind i en trailer, som vi bare lige kører. Altså 50 meter væk fra skolen. Bare lidt rundt, bare lidt. Jeg lover, jeg giver med at få det tilbage. Vi skal nok få med det hele. Vi går op, så ikke ned her. Jeg tror, hvad der skal ske nu. Vi skal blive kolde og våde og irriteret og tude. Ja, jeg tror, det er hårdere. Jeg tror, der er panik her. Godt bud. Jeg tror, de kører direkte på den, ikke? Ja, den er svær. Skal man så tage 180 grader eller 90 grader? Jeg skal selvfølgelig tage. Jeg hader at sove ude. Ja, tak. Jeg ved ikke, hvor jeg skal hen. Ja, tak. Lidt mere engagement. Det må godt være. Ja, tak. Vi prøver igen. Jeg er pisse sulten. Ja, tak. Jensen, min instruktør. Ja, tak. Og så skal de ligesom videre derfra, de ved ikke hvorhen, og der får vi dem så ud tæt på sumpen, hvor de så bliver mødt af Kasper U. Deres svømmeveste. Jeg må have noget mere kaffe. Det er vigtigt, at I ikke tøver i opgaven, men at I skynder jer hurtigst muligt, når I gør det. Ellers så kan det få sådan ret fatale konsekvenser. Og jeg tænker bare, at vi starter fra en ende af. Oliver, du må godt starte med at de 6 første svømmeveste på, og så lige kontrollere, at de er ordentligt spændt. Og så tænker jeg, er det Ida, der står derhenne? Og her også. Sådan. Så er den fin? Ja. Det er godt, så kommer du bare med mig. Okay.
slet ikke trækpasse. Og du kommer i noget vand, og du kommer i noget mose, så du skal følge rebet. Du skal ikke bruge rebet til at trække dig frem, men du må svømme eller kravle, og så have rebet ved siden af. Så du skal ikke trække i rebet eller noget. Og når du kommer ind, så er der nogen, der fortæller, hvad du så skal. Så er der sådan en sti, du følger vejen rundt, og så skal du bare hurtigst muligt igennem banen, jeg har lavet til dig. Okay? Ja, god tur. Er du bare derude, ikke? Jeg tror, det der kommer til at få flest af asbjørnerne til at knække, det er søvn. Søvn, det er helt klart noget af det vigtigste, fordi at jeg har selv været på mange presture og øvelser, hvor jeg ikke har fået særlig meget søvn, og det har i hvert fald fået mig til at være rimelig ukampdygtig. Og koldt vand også. Jeg skal bare følge det. Bare følg rebet. Det er en rigtig sjov tur. Skal man bare følge rebet? Ja. Er der et dyb med det samme, eller kan man gå ud sammen? Er det længe? Det er sådan noget rebet. Så er det bare derude, ikke? Så skal jeg bare følge hele vejen. Ja. Så jeg skal følge hele vejen. Ja. Så jeg spørger på den anden side. Den stopper den der. Og så tager jeg rebet, så går på den anden side. Bare ikke gå ind. Jeg følger bare rebet. Følger dig. Jeg styrer på det. Den stopper broen nede for enden. Og bare lige til sådan en ordentlig skridt. Broen er en meget klasse. Der er flere, der lige er glædet ud over. Du skal bare følge ind til den nordste ende. Broen er meget glat. Lige for enden, der plukker den sådan ned. Og der er det meget dybt. Lige når den stopper. Du skal bare følge til den nordste ende. Broen er meget glat. Lige for enden, der stopper. Der er det meget dybt. Nina, du er den sidste, der skal over søen. Ja, det er koldt. Se vi selv. Der går til Kasper, ja. Sidste vi har her. Ja. Yes. Så når de er oppe, hvis I råber det til... På lidt, ej, det stinker det her. Hvad er den her rør? Du får varmen lige om lidt. Kæft, de er seje. I løber langs stien op og sætter ind i værkstedet. Jeg tænkte, fuck, jeg drukner i det her, fordi jeg kunne overhovedet ikke trække vejret. Eller da jeg siger, jeg troede ikke, mig syg. Jeg går bare ud sådan her. Og så synger jeg bare i. Ja. Den her væbel, den er jo enorm. Fuck, det var fedt. Fucking koldt. Sker der, mand? Let's go! Velkommen i Moses samfundet. Med i vandet. Ja. For fanden. Fordi jeg ikke vidste, hvad fuck jeg skulle, men... Velkommen, du har meget tøj på. Ja, fuck, det var bare... Værste. Rulle. Jeg tænkte bare på, at du skulle tilbage til Løster. Jeg tænkte, det var fandme forfærdeligt at rulle noget, det var langt der. Løb bare. Og jeg kunne godt lige Jøddag, ja. mega stærkt i dag. Skål! Jeg føler slet ikke. Nej, jeg sidder. Hvad laver de? Jeg prøver at varme den igen, men jeg tror ikke helt, det er sket endnu. Nej, den bliver ærgerlig. Det er altid ærgerligt at stå og have lidt rart, og så få at vide, at du skal i dit vådetøj. Så skal vi ud og have vores vådetøj på igen. Hvis I løber stærkt, så kan vi løbe derud på et kvarter. Jeg skal nok sætte tænke. Så stop med at pille med hinanden, og så kommer vi sammen. Hvad fanden er det? Kom. Nogle går dem ud, nogle står lidt lang tid og venter på glæderne, det er perfekt. De råber hinanden. Kaoset er totalt. Og folk er presset. Ja, der er dårlig stemning. Der er rigtig, altså nu piker dårlig stemning, vil jeg sige. Ja, fordi vi ved godt, de er færdige om en halv time max. Det ved de jo selvfølgelig ikke. Vi har sagt, at de skal ud og finde deres ting, som er blevet kørt ud langt væk. Nummer 33, er det alle? Ja. Ja, godt. Tillykke, I har været igennem en mose. Det var sidste gang, vi skulle det. Måske. Nogen finder ud af,
at de faktisk kan klare mere, end de regner med. Vi begynder at løbe ned, og så stopper vi så lige når vi er kommet ned til vejen. Op til korset har vi groet et meget flot mustache, og den er ligesom symboliserer, at vi er jo instruktører, vi er over jer. Okay. Giv godt efter. Så stiller vi os op, og vi stiller os i ret, og får alle aspiranterne, og de ser os tage en Philips OneBlade frem. Jamen, vi tager så på skift hinandens overskæg for ligesom at vise udad til, det er slut, og det fortæller vi dem så også. Jagt. Mand. Ret. Giv godt efter. Det er netop så, det var, at Kanye og vi fjernede hinandens overskæg. Det betyder også, at vi er færdige. Der kommer ikke mere. Vi har gennemført. De troede jo ikke på den. Nej. De stod sådan og tøvede, og nogen var sådan, ja, de kunne ikke helt vidste, om de skulle grine eller græde, eller hvad. Det her, det har været en fuldstændig magisk oplevelse. Vi har været ovenud imponeret hele vejen igennem. Vi troede næsten ingen af jer havde, hvad det kunne tage ligesom at klare det her. Det har været fuldstændig sindssygt, jeg har været udsat for. I har ikke fået en skid mad, I har ikke fået noget søvn. I har frosset som, bare fanden. Og vigtigst af alt, så har I på en eller anden måde virkelig imponerende. Så siger vi jo, der er aftensmad op på skolen, og de går amok. Altså, man skulle tro, de har vundet 1 million hver. Det var de glade for. Vi taler lidt senere, og I skal have jeres ting og sådan noget, og det finder vi ud af. Det vigtigste er lige nu, at I kommer ind og får varmen. Der er aftensmad til jer derinde. Let's fucking go! Jeg vil sige noget. Jeg siger bare lige. Også tak til Mads og Per. Jeg hjælper dig. Og det er fucking godt gået, og jeg synes, vi har fundet på nogle folk til. Resten får I sige noget. Jeg har ikke andet at sige. Fucking fedt. Godt. Vi skal op og have noget tørt tøj på. Hallo, I gjorde det. Og alle løber op, og helt griner og folk står klar, og folk hader os, og folk synes også, det har været fedt, og det var... Nej, de synes ikke, det havde været fedt på det tidspunkt. De var sådan, fuck, det er godt lavet, og sådan, fuck jer, og det er i orden. Du får tom til at lade gaden oplade dig nu, forstår du? Vi plejer at leve lovløs, vi var på afvej, nu svinger vi kode, forstår du? Vi var på afvej, alt det står skrevet, så hvem af dem skulle ramme mig? Vi er altid sidste ud, skygger danser med munden, vi kan kun leve i nuet, har kun mine øjne på målet. Vi vil bare blive her, kigger ikke på viseren, vi vil bare blive her, risiko det fint. Her sidder instruktørerne så noget tid efter højskoleopholdet sluttede og vil indrømme, at det var fucking fedt. Det var fucking fedt, og vi er utrolig glade og stolte over... Altså faktisk virkelig stolte af folk, de klarede den. I var fandme seje. Det var I hatten af. Ja, et af de store øjeblikke for mig på højskolen, helt sikkert. Så ja, tak fordi at I bare var pisse gode og gjorde jeres bedste. Det var og tak til alle, der hjælp, og især tak til Fred for at have lavet den her video. Hatten af. Ramos. Tak. Nice. Jeg skal virkelig skide. Det er en dreng. Helt klart. Der rører hurtigst ud. Der siger først fra, der ikke kan mere. Der knækker under det pres, Toge og jeg ligger på dem. Og det bliver hårdt. Det bliver rigtig hårdt. Ja, specielt fordi Toge vejer så meget. Jeg tror ærligt talt, jeg har mistet 2-3 venner på turen. De vil nok ikke indrømme det den dag i dag, men det tror jeg sgu, jeg gjorde. Jeg er vant til at skyde i skoven, så det tænker jeg også, jeg har en fordel. Hvad kan man sige, en forhindring tilbage.
som slutter med døden. Jeg kan bidrage til holdet med at god energi, og at hvis jeg er med, så er det fordi, at jeg er med for ligesom at være med og ikke bare hænger i for at bare blive trukket igennem det. Så er det fordi, jeg ligesom, så skal jeg nok tage min del af det jeg nu kan, og det, ja. Du er så dårlig. For helvede. Hvad er det? Hvad jeg har at byde på, ved kun jeg selv. Altså udover det, som de kan se, som er muligvis det flotteste overskæg, der nogensinde er groet på den her højskole. De tyndeste ben. Når det kommer til stykket, så er der jo kun én, der har det flotteste skæg, og det er mig. Det er fucking bullshit. Hvem har det bedste skæg? Overskæg af Kjær og Mads? Kjær har det bedste overskæg. Det har Mads. Jeg synes begge to, de har det bedste overskæg. Det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg skal kigge lidt nærmere på deres overskæg. Så. Hvem der har det bedste overskæg? Mads.